Hej, og skål i en meget lunken kaffe, fordi jeg har lavet den her optagelse her 100 gange nu. Men jeg hedder Camilla, og jeg er jeres kommende kommunikationsmedarbejder. Og jeg har arbejdet som kommunikationsmedarbejder i 7 år, og jeg har siddet i en rimelig generel blæksprutte-funktion, hvor jeg både har fokuseret på artikelskrivning, grafisk opsætning og pressemeddelelser. Men mit hovedfokus har faktisk været de digitale medier og de sociale medier. Jeg er vant til at komme ud og opsøge de gode historier, skrive artikler og nyheder, tage billeder, lave video og sætte det hele sammen til noget lækkert. Kold kaffe. Så I tænker måske, hvem får I som jeres nye kollega? Hvem er Camilla egentlig, når hun ikke bare sidder der og skriver artikler og redigerer billeder? Det skal jeg sige jer. Jeg er ikke en, der læser bøger. Det er min mand. Men til gengæld, så elsker jeg at gå i haven. Jeg elsker at grave ukrudt op, og bliver voldsomt frustreret over, når at jeg endnu en gang opdager, at jeg kan aldrig komme i bund med det ukrudt. Så med det sagt, så håber jeg, at jeg har vækket jeres interesse om, hvem jeg er som person, og som menneske, og som jeres kommende kollega. Jeg håber meget på at høre fra jer, og jeg håber på at kunne blive en del af jeres kommunikationsteam i Randers Kommune. Så på forhånd tak, og tak fordi I lyttede med, og vi ses igen.